Hej, det er Lakse, og i dag skal vi tegne mega meget. Det er nemlig en vaskeægte tegne-challenge, og I kan godt følge med, for I kommer til at lave den her, når jeg er færdig med videoen. Også dig, Mark. Også mig. Så jeg skal bare jeg går hjem og gør det nu, så. Nej, altså, jeg laver den først. Jeg har nemlig tænkt mig at tegne den samme ting på 10 sekunder. 1 minut, 10 minutter og 1 time. Og så ser vi, hvad der sker med tegningen. Bliver den større? Større. Eller måske bliver den bedre og bedre. Vi skal i hvert fald undersøge, hvad der sker med en tegning, når man har meget lidt tid og rigtig meget tid. Så Mark, lad os bare komme i gang. Og har du forberedt dig? Ved du, hvad du skal tegne? Nej, men ved du hvad, Mark? Når man ikke ved, hvad man skal tegne, så er det godt bare at blive inspireret. For eksempel kan man blive inspireret af en bog. Her har jeg for eksempel Legender fra Odysseia 3. Det værste dystes hævn. Det her er en bog, jeg har skrevet. Prøv lige at se, hvor tyk den er. Ja. Det er fordi, den er fuld af tegninger. Hvad med os, der ikke kan læse 600 sider? Kommer den på lydbog eller hvad? Ja, det gør den. Den kommer på lydbog lige om lidt. Jeg er i gang med at lave den inden sommerferien. Der findes den på lydbog. Men Mark, så tager vi en kortere bog. Den her bog, den har jeg selv skrevet. Den hedder Knoglekøtteren for helvede, og den er mega sjov. Jeg er faktisk helt sikker på, at du kan finde den ude på dit bibliotek. Måske også nede på dit skolebibliotek, men hvis du ikke kan finde den der, så må du lige spørge en bibliotekar, så kan de sikkert hjælpe dig. Mark, den her bog, den handler om en dreng, der laver en aftale med djævlen. Det lyder virkelig som en dum idé. Ja, det er så dum. Det er sådan noget, du kunne finde på. Hvis I gerne vil se mig lave en aftale med djævlen, så har jeg lige linket til en video heroppe. Det kan altså godt være lidt uhyggeligt, så man kan kun klikke på den, hvis man ikke bliver bange nemt. Okay, det her er også en gyserbog, men den er sjov samtidig. En af karaktererne i den her bog er selvfølgelig selveste djævlen. Kan du se hende? Hun er lige der. Og det er en kvinde. Ja, det er en dame. Jeg har tænkt mig at tegne hende i dag. Djævlen. Men den her karakter er tegnet i min tegnestil. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor det lige skal være djævlen. Jeg har lyst til at tegne noget, som både er en blanding af menneske og monster. Så kan man nemlig lave masser af detaljer, samtidig med, at man også kan bruge nogle lidt skøre farver. Okay, skal vi gøre det? Lad os bare komme i gang. Det er mig, der siger det. Lad os så komme i gang. Det er som om, det ikke er lige så godt, nej, når du var, lige har sagt det. Det bedre, det er. Nå, jeg troede, det var bedre, da jeg lige sagde det. Nå. Lakse, vi skal i gang. Hvad starter vi med? 10 sekunder. Ej. Starter med 10 minutter. Det er en god idé. Jeg har en lækker blok her med noget lækker papir. Jeg har masser af farveblyanter. Jeg har tusser. Jeg har det hele. Lad os komme i gang med at tegne. Der er 4,5 minutter tilbage. Det er meget sjovt. Nu ligner det, at det her er en prutter på dig. Tegningen kommer lige ud af numsen på den. Ad, Mark! Jeg kunne godt bruge lidt mere tid. Det kan du ikke få. Så er udfordringen ligesom ødelagt. Det, jeg kan give dig, det er 1 minut. Ej, har jeg kun 1 minut tilbage? Ja. Hvad? Og 6 sekunder. Nej, Mark! Hvorfor siger du ikke noget? Jeg har sagt det hele tiden. Når jeg ikke har så meget tid, så bliver jeg nødt til at tage en beslutning. Som er ikke at farvelægge alting, men kun farvelægge de ting, som jeg synes er vigtige. Horn. Ja, godt. Og øjne er også vigtige. Og jeg synes altså også, at de skal være røde. Jeg kan godt nå at putte én farve mere på. Super. Orange. Jeg kan ret godt lide måden, djævlen hun ligesom er lavet på i bogen. Ja, hun har sådan lidt sådan en krave på, der ligner ild. I stedet for at have et slips på, der krasser, så har hun lidt sådan bare ild rundt om halsen. Yes. Det tror jeg også ville være rimelig nice. Ja, er du færdig med det? Noget? Du har 1 sekund tilbage. Oh, done! Jeg nåede det. Stop. Mark, jeg nåede det. Stop. Det lyder som om, jeg skal stå op. Mark, er det her dit ringord? Ja. Er det her sådan, din alarm lyder, når du vågner om morgenen? Ja. Hvorfor kommer du så altid for sent? Du burde have sådan en gong-gong, der var sådan... Det her blev min tegning af en djævel. Altså, som I kan se her, så ligner det, synes jeg, meget godt. Hun har den store næse og lidt under her. Men altså faktisk, så brugte jeg jo lidt det samme greb, som vi også har brugt i bogen. Der er nemlig kun én farve, og så resten er sort-hvid. Prøv lige se den her tegning. Nu skal jeg ikke spoile alt for meget. Prøv lige se den her. Det er så fed en bog, den her. Altså, jeg kan jo rigtig godt lide at lave skitser, når jeg tegner, så jeg ved, hvad det er for en idé, jeg tegner, frem for bare at tegne, og så se, om det bliver godt. En skitse er sådan en måde at få en idé ud på et papir, og ligesom finde ud af, er det virkelig en god idé? Kommer det til at se fedt ud? Eller er det bare noget, min hjerne tror? Det her, det var 10 minutter. Lad os se, hvor meget jeg når på 1 minut. Det er ikke så lang tid. Jeg har jo øvet mig, for jeg har tegnet 100 tegninger på 100 minutter. Sindssygt svær video at lave. Hvis du gerne vil se den, så har jeg lige linket til den et eller andet sted heroppe. Den kan du se bagefter. Mark, jeg er klar. Og tiden er begyndt. Jeg kan tegne hornene først. Sort hår. Ah, det er måske ikke så vigtigt med det hår der. Øre. Næse. Det ligner en sko. Det er ikke en sko. Ej, det er træls, det her. Det bliver bare et portræt, det her. 3, 2, 1. Det her var 10 minutter, ikke? Ja. Det her var 1 minut. Det er svært at tegne djævlen. Også fordi, det er ikke bare en almindelig djævel. Det er ligesom, jeg vil gerne tegne djævlen, præcis som hun ser ud i min bog. Jeg kan godt sige jer, venner, når I prøver det her derhjemme, tag en tegneseriefigur, som I kender,
eller måske tegn jer selv, eller jeres forældre, eller det kan også være et dyr. Hvad tænker du, Mark? Man kan godt se, det er den samme karakter. Det kan man godt. Det jeg tænker, det er, kan du gøre det hurtigere? 10 sekunder. På 10 sekunder? Jeg prøver. Normalt så holder man sådan her på en blyant. Det er den bedste måde at styre en blyant, så den ikke ligesom løber løbsk på papiret. Men nu tager jeg fat sådan her. Grunden til at gøre det, det er faktisk fordi, at når man gør sådan her, så kan man faktisk tegne hurtigere. 3, 2, 1. Værsgo. Og tiden er gået. Jeg følte slet ikke, jeg var kommet i gang. Det er 10 sekunder. Ja. Det er 1 minut. Nu siger jeg bare noget. Der er nærmest ikke nogen forskel. Den her er næsten lige så god som den her. Ja. Fordi ved du, hvad der er med de her to tegninger? Sammenlignet med den her tegning. Jeg ved ikke, om I er enige i YouTube. Herover er det flottere tegnet. Der er ikke ligesom nogen streger, som sådan er fejl, eller ser ud som om, at de kunne have været lidt pænere. Der er en lille historie med djævlen her, der med en svævende blyant, og der sker et eller andet heroppe med hænderne, og der er kommet farver på. De her to, det er mere sådan skitsetegninger. Det er gået hurtigt, men man forstår jo godt, hvad det er. Måske kan man bruge de her hurtige tegninger og teste nogle idéer af, med eller uden hår? Med hår. Okay, så har vi fundet ud af det. Så har vi fundet ud af det. 10 minutter, det kan man godt nå at lave en færdig tegning på. Men Mark, man nu kan også brug rigtig lang tid på en tegning. Ja. Altså rigtig lang tid. En time har jeg nu til at tegne. Samme papir, samme karakter. Jeg har en time, og tiden den starter, så snart du sætter den i gang. 3, 2, 1, og værsgo. Jeg er sådan en, der tegner allerbedst, når jeg har noget at kigge efter. Og jeg kan allerede mærke, at jeg har fundet noget mega fedt her. Det er en helt anden stil. Okay, wow, okay. Ja, det her er jo lavet på computeren, så jeg kan nok ikke tegne det på samme måde. Men jeg kan måske godt blive inspireret af sådan gode skygger, for eksempel. Der er også et eller andet med den der måde, at sådan djævlen, hun sådan kigger over skulderen. Hun gør sådan her, Mark, ikke? Så hun sådan her. Jeg fik lige kuldegysninger. Jeg gjorde ikke det? Jo. Hun er sådan en skurk med skurk på. Kan I ikke skrive en kommentar, hvis I har læst bogen? Eller hvis I har tænkt jer at læse bogen, så kan I også lige skrive en kommentar. Og når I så har læst den, så sig lige til, fordi jeg vil vildt gerne høre, hvad I tænker. Jeg er nemlig i gang med at lave en toer. Den kommer snart. Ikke så meget snak. Ikke så meget. Jamen, jeg snakker heller ikke mere. Jeg tegner med en B-blyant. Det er en lidt blød blyant, men ikke særlig meget. Og det er perfekt til, når man skal lave skitser. Jeg prøver ligesom med min blyant sådan lidt at måle, så jeg bare lige får lidt styr her på proportionerne, som det hedder. Det skal helst ikke være sådan, at næsen ikke sidder i midten af ansigtet. Den skal helst sidde i midten på min tegning. Jeg har masser af tid. Du har masser af tid, du har 53 minutter. Men jeg skal selvfølgelig også nå, jeg vil også gerne nå at have farver på. Det er jo det farlige, når man har evig tid til en tegning, det er, at så sidder man nogle gange også og bruger lidt lang tid på ting. Altså man sidder sådan, og så tegner man noget, så visker man det ud, så tegner man noget igen, så visker man det ud. Og så lige pludselig, så kan man gå død i en tegning. Det er det værste, synes jeg. Så derfor er det faktisk meget godt nogle gange at give sig selv en challenge. For eksempel, jeg har kun 10 minutter til den her tegning. Og så bliver man bare nogle gange nødt til at gå lidt på kompromis med, at alting ikke kan blive helt perfekt, eller at det nogle gange bliver lidt svært. Men så er det jo kun svært i 10 minutter, så kan man starte forfra med den næste tegning. Det jeg ligesom prøver er, at jeg prøver for den her menneskefigur til også at minde om hende her djævlen. For eksempel, så skal man have nogle spidse ører, sådan lidt elveragtige. Du har ikke engang brugt halvdelen af tiden, og det ser allerede sindssygt godt ud, Lakse. Altså, jeg synes også, det er blevet ret godt. Der er jo stadig mange ting, der mangler. Jeg er ligesom fokuseret på ansigtet, øjnene mangler, jeg mangler resten af kroppen, hornene. Der mangler stadig en masse detaljer. Jeg sidder i virkeligheden og arbejder med 4 forskellige blyanter, faktisk. Så jeg har en B, som er den, jeg også skitset med. Den laver de lyseste farver. Så har jeg en 2B, den kan jeg godt lide at strege op med. Og hvis noget så skal være rigtig sort, så bruger jeg en af de her to, en 6B eller en 5B. Og når jeg siger B, så er det altså fordi, det står her på blyanten. Kan du se det, Mark? Det står B. Der. Og det betyder altså noget om, hvor blødt blyet er herinde. Hvor meget det kan lave sort. Jeg sidder sådan og overvejer at prøve at introducere nogle forskellige farver. Cool. Bare fordi at det vil være sygt nice. Jeg har også en idé om at lave ild på hendes hals, men jeg ved ikke helt, hvordan jeg gør, og jeg er lidt bange for at fuck det op. Ved hvad, YouTube, lad os bare kaste os ud i det. Få lavet nogle horn. Godt lege med nogle forskellige farver her. Måske man også kunne smide en lille sådan mørkerød ind i mixet. Vi bliver nødt til at kaste os ud i noget, der er lidt crazy og svært. I bogen har hun ligesom sådan en krage, der nærmest er lavet af flammer. Mm. Det er ligesom den, jeg godt kunne tænke mig at prøve at kopiere. Hvis det går galt, så går det galt. Den her type tegning, den kan man bruge virkelig lang tid på. Når man så har tegnet lidt, så skal man lige kigge lidt på den, gå lidt væk,
kigge, komme tilbage, så man sådan, ved du hvad, der skal lige være lidt mere mørke her. Og så kan man hele tiden nusse og nusse med sådan en tegning her, så en time er i virkeligheden slet ikke nok. Altså, jeg kunne godt bruge 2 timer, eller 2 dage måske. Okay, jeg mindes lige, du har sagt, at man kan bruge for lang tid på en tegning. Hvis man bruger tiden forkert. Hvis man bare sidder sådan her og tegner hele tiden, uden at gå lidt væk og kigge på sin tegning og overveje, hvornår den er færdig, så kan man bruge for lang tid på det. Der er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert. Det er bare en masse gode tips, jeg kaster op i luften. Ligesom du gjorde i sidste uge. Det er kunstværk af tips. Mark, jeg sagde tips, ikke chips. Nu tegner jeg den her færdig. Ja. Jeg mangler øjnene. Jeg tænker bare, at djævlen kunne godt have sådan lidt sådan nogle insektagtige øjne, eller sådan krybdyragtige øjne. Jeg starter med B, den mest lyse blyant, og så prøver jeg altså bare lige at lave en skitse på det her. Nu blander jeg lyselilla og sådan en lysegul, og det er i virkeligheden hendes hudfarve. Fordi jeg tænker, hun må godt på en eller anden måde se en lille smule sådan syg ud, ikke? Ti sekunder tilbage, Lakse. Ej, Mark! Du kan da godt have givet mig en advarsel. Jeg mangler stadig alle de små skitsestreger, der lige skal fjernes. Tiden er gået. En hel times tegning. Her er, hvad jeg fik tegnet. Okay, det ser sindssygt ud. Wow, jeg synes, det er blevet mega fed. Kan I ikke lige like den her video, hvis I også synes, det er blevet en fed tegning? Der er jo farver, der er detaljer, der er skygger, der er alt muligt godt. Der er stadig noget lidt sådan monsteragtigt over hende. Det er som om hendes hoved er for stort til kroppen. Er det ikke rigtigt? Jo. Og så har hun jo også hugtænder og sådan slangeøjne. Jeg synes, det er blevet spidse ører og horn i panden. Ja, okay. Hun er blevet rimelig meget en djævel, og det er jo præcis det, jeg skulle tegne. Så kan vi ikke lige se dem her? Her har vi 10 sekunder, 1 minut, 10 minutter og en hel time. Der er altså kæmpe forskel på, hvad man kan nå at tegne. Og også forskel på, hvordan man tegner. For eksempel, prøv at se de her to i forhold til hinanden. Det her, det ligner min tegnestil normalt, hvor det går sådan lidt hurtigt, og det er sådan lidt cartoonagtigt. Og det her, det er en tegnestil, jeg øver alt for tit, hvor jeg har tegnet meget mere realistisk og virkelig prøvet at få det til at ligne en rigtig monsterperson. Jeg synes, det var en mega sjov tegneøvelse at prøve at tegne i en time. Det gør jeg alt for sjældent. Men det var også fedt, at jeg ligesom havde tid til faktisk at putte farver på, skygger. Jeg havde tid til at finde inspiration på min telefon. Jeg havde tid til at lave skitse og virkelig bare gøre mig umage i den her tegning. Så nu er det altså din tur. Jeg udfordrer jer til at prøve den her tegne-challenge. Det eneste, du har brug for, er 4 stykker papir og så noget at tegne med. Og så skal du altså tegne på 10 sekunder, 1 minut, 10 minutter og en time. Den samme ting og se, hvordan tegningerne bliver. Jeg håber, I får det lige så sjovt med at tegne den øvelse, som jeg havde. Så er der vist ikke mere at sige, end at held og lykke med den tegneopgave. Vi ses igen i en anden video. Og indtil vi ses igen, så har jeg lige linket her på skærmen nogle af vores andre tegne-challenges. Jeg kan ikke snakke mere. Det er også lige meget. Klik på skærmen, hvis du vil se noget mere. Men jeg synes i virkeligheden, du skal hoppe ud og tegne. Og i mellemtiden, så ses vi bare igen næste uge. Hej! Hej, hej! Vi ses! Mark, du skal ikke hånden væk. Nej, sådan der. Okay, ja. Sådan der. Vi ses! Vi ses! Du får altid det sidste ord. Ja, det er også min kanal.